Ja, lidt undskyld for, at jeg optager på den her måde, men det var den eneste måde, jeg kunne få til at virke, så jeg håber, det er okay, og jeg skal nok vedhæfte PowerPointen, hvis du nemmere vil klikke igennem på den måde. Ja. Men først så valgte jeg den her artikel, der hedder Dansk Erhvervsøkonom. Her er 3 ting, der vil få økonomisk betydning for danske virksomheder i 2025. Og så kernestofområdet var strategi. Først præsentation af artiklen, det er fra Dansk Erhverv, og den blev udgivet den 19. december i 2024, og den er blevet skrevet af Tore Stramer, som er cheføkonom i Dansk Erhverv. Og en kort præsentation af kernestofområdet er strategi, som handler om virksomhedens planlægning af, hvordan de når sine mål på længere sigt, f.eks. gennem vækst, konkurrencefordele eller markedsudvidelse. Og når der opstår geopolitiske usikkerheder som det her, så omhandler det f.eks. handelsbarrierer, told og eller sanktioner, som virksomheder selvfølgelig bliver nødt til at tilpasse deres strategier ud fra. Ja. Undskyld, sådan der. Super. Den første var, at den første af mine problemstillinger var, at hvordan kan danske virksomheder udvikle en vækststrategi i tid med lav forbrugertillid og en svag økonomisk vækst i EU. Og den anden var, hvordan bør danske virksomheder tilpasse deres strategi, hvis Donald Trump indfører told på hans udlandsvarer i USA. Så jeg valgte at analysere, hvordan problemstilling 2, og jeg vil mene, at hvis Trump indfører straftold i USA, vil det have store konsekvenser for danske virksomheder. Som eksporterer varer til USA, er Danmarks største eksportmarked, og derfor vil virksomhederne tænke over, hvordan de kan tilpasse deres strategi, og så de stadig kan tjene penge på at bevare deres konkurrenceevne. En måde, de kan gøre det på, er ved at bruge Porters konkurrencestrategier. Nogle virksomheder kan vælge at konkurrere på pris ved at f.eks. at flytte produktion til USA, og dermed undgå den told, og andre kan fokusere på at lave særlige produkter med høj kvalitet eller bæredygtighed, og så sætte et tydeligt fokus på emballagen for eksempel, eller markedsføringen, så kunderne er villige til at betale den ekstra sum penge for varen. Og derudover kan man også bruge Ansovs vækstmatrix, som handler om, hvordan virksomhed kan vokse. Her kan danske virksomheder f.eks. vælge at finde en ny eksportmarked i andre lande end USA. De kan også udvikle nye produkter, som passer bedre til deres handelsvilkår. Ellers som de kan producere lokalt. Ja. Nogle virksomheder kan forsøge at vokse i USA, hvis de allerede har en produktion der, mens andre, eller udover at vokse og udvide, og mens andre skal overveje et helt nyt marked eller helt nye forretningsområder. Og alt i alt gælder det bare om at tilpasse sig de ændringer, og der kommer i verdenshandlen. Virksomhederne skal tænke langsigtet og vælge den strategi, som passer bedst til deres muligheder og ressourcer. Så til sidst diskussionen en mulighed for vækst for danske eksportvirksomheder. En vigtig mulighed for vækst for danske virksomheder er at flytte deres produktion til USA. Hvis Donald Trump bliver præsident, eller det er det så vist på det tidspunkt, ja, og indførte told på udenlandske varer, bliver det dyrere for danske virksomheder at sælge deres produkter i USA, eller til USA. Men hvis de producerer i USA, så slipper de jo for de told og satser, der kommer på varen ellers. Og USA er Danmarks største eksportmarked, som jeg sagde før, så det er meget vigtigt at holde fast i det. Samtidig kan det også være fordel fordi Trump jo vil sænke selskabsskatten, hvilket gør det billigere at drive virksomhed i landet. Denne vækstmulighed hænger sammen med strategi, fordi at virksomhederne skal vælge en løsning, der passer bedst til deres situation,
Det handler om at tilpasse sig markedet og finde den bedste mulige måde at vokse på i fremtiden.